Hey. Hvad laver jeg? Hvordan fanden er I kommet herind? Nå. Jamen, velkommen til. Hvad så? Ja, nu er det jo blevet vinter, så man kan skære godt gro lidt. Som vi snakkede om før, så er relæet gået til. Det relæ, vi har lige der, skillerelæ, som sørger for, at når startbatteriet det er på fuld skrald, så sender den strømmen over til brugdelsbatterierne. Og på den måde sørger for at holde dem toppet op. Problemet er så, at den er holdt op med at virke, eller det vil sige, at der siver noget, der ligner 3,02 volt igennem. Konstant, og det betyder, at vi så har mistet al vores strøm her over en 3-4 dage. Og nu holder vi herude ved Skånsø. Lækkert, lækkert sted, og der er ikke en vind, der rører sig, og det regner ikke. Det er jo helt fantastisk. Jeg tror, Mette, hun er ved at optage lidt til jer om, hvordan det ser ud, og hvad det er for noget, så jeg vil lige koncentrere mig om det her i stedet for. Og jeg er selv skyldig, fordi det her det er et biltimmerrelæ. Og man får sgu åbenbart, hvad man betaler for. Så nu har jeg været inde og hente det rigtige ved min reservedelspusher. Et Victron. Og prisen er nok cirka 5-6 gange så dyrt som den anden. Men jeg har endnu til gode at se et Victron-produkt, der ikke virker. Så lad os prøve at se, om jeg kan få det skiftet. Jeg har da heldigvis den lille værktøjskasse med. Det værste, det kan være, at vi skal lige tage nødværktøjskassen her. Det er simpelthen det. Mens jeg har et par gamle handsker, der er selvfølgelig strips, umbraco-nøgler, en rigtig, rigtig god tang, et par rigtig gode fatningsskruetrækker. Jeg er vild med at bruge fatningsskruetrækker til mange ting. Der er diverse sikringer og kabelforbindelser, lidt krympeflex, lidt elektrikertape, rigtig god skarp kniv. Min trofaste gamle skydelærer, fordi det er rart nok lige at vide, hvis man skal ind og hente noget bold eller møtrik et eller andet sted, hvad det er, man har med at gøre. Der er en Torx. Der er en stjerneskruetrækker, der er en Torx-skruetrækker, som passer til de fleste af de Torx-skruer, jeg har i bilen. Der er den lille topnøgle med 8-10-13, som passer til sådan en bil her. Der er en svensk nøgle. Lille pulgriptang. Den er fantastisk til at komme ind alle steder. Der var den der Torx, så er der knivtang, nej, skævebider, og min prækulmaskine, den her, den er fantastisk, hvis der er noget i interiøret, der lige skal have et hul. Så er der lidt bor, lidt bits, 4, 1, 2, 3, 4, 5 fastnøgler, 6 fastnøgler, der passer til det hele, og ned til min kabelskruetang, den er også vigtig at have. Selvfølgelig noget ild til, hvis der er noget, der skal krympes. Så er der lidt traplukker til at sætte i, hvis der er et sted, der er et hul eller et eller andet. Og hvad skal vi bruge i dag? Vi skal bruge en tier. Der har jeg sådan en lang top. Den er dejlig her. Det her det er nemt nok at pille af. Det er også tier, det ved jeg. Og den er sat fast hernede bagved. Også med... Jo, det er den. Dernede lige... Lige der. Men lad os få det skiftet, og så kan vi lige måle på, om det virker. Så får den lige en gang tape. Så ikke lige lave noget uheldigt. Jeg er lidt træt af det batteri her. Det sidder virkelig tæt herinde bagved. Jeg har på et tidspunkt lavet nogle
eller laver nogle tekniske videoer, hvor jeg laver alt det med det rust på den, og det er blandt andet inde bag ved batteriet, så alt det har været ude, og pladerne har været ude, hvor batteriet sidder på, og alt det der. Og det er et mareridt at få det batteri ind igen, og få terminalerne på, fordi det går man sådan halvvejs ned igennem, og lygten er i vejen, og det er det, der på vestjysk hedder træls. Så. Det var møtrækken, den skal vi lige have. Den skal vi lige have reddet. Sådan. Og så selvfølgelig for, at det hele det ikke skal falde ned, når jeg engang skal til at skifte det, det var så allerede nu, så er den der bold jo selvfølgelig sat fast med møtrykker først, og sat op i en højde, hvor relæet det går fri af det hele, og så en skive på. Så lad os få pakket det nye ud her. De kan stå her imens. Det bliver lidt skråt, det er der ikke noget at gøre. Sådan, og der er selvfølgelig en dejlig stor manual med, når nu det er Victron og ikke bare kineser. Og så er det faktisk også bagpå. Det er ret smart. Har vi lige 8586, stellen det er 86. Det er jo nemt, så ved vi det. Så er det bare over igen og bytte dem ud. Det var så anden gang, den skive den forsvandt. Og det er så den største ulempe ved at bruge rustfri. Det er, at det ikke er magnetisk. Vi skal lige være sikre på, at den kan være der. Ja. Sådan. Nu så har vi 30 derovre, 87 der. Og vi blev enige om, at vi blev enige. Jeg blev enige, jeg læste det op og glemte det totalt igen. 87, start batteri. Og det er den her. Da vi ufrivilligt måtte tilbringe natten derhjemme, så satte jeg selvfølgelig laderen på. Også fordi jeg skulle tjekke, om det virkede. Så batterierne er helt ladet op. Så lige nu der kører jeg med fyret, og vi har tændt lyset derinde, fordi jeg skal have brugt lidt batteristrøm, sådan at jeg kan se, om den her om den slår over. Når det er sådan, vi starter. Og selvom det ikke burde være nødvendigt, så er det en god idé lige at læse lidt mere om egenskaberne, fordi de her relæer, de har forskellige tidsintervaller, som de reagerer med. Nu kan jeg lige prøve at tage senere, når jeg lige er færdig med det her. Så er det en god idé lige nu at lade være med, når nu man er færdig plus terminalen. Og lade være med at lade værktøjet røre det hele. Eller noget som helst andet af metal. Så tager vi brugsbatterierne her.
hinanden. Og give dem alle affald, fordi vi sørger for aldrig at efterlade andet end vores fodaftryk, når vi er nogen steder. Sådan. Og skrive på, og så skal den lige sidde ordentligt, så vi ikke kommer i kontakt med noget. Nu trykker på. Her er et andet stykke værktøj, jeg altid har med. Mit multimeter. Det er simpelthen ikke til at... Det er ikke til at undvære. Ellers så gætter man bare lidt stel, og så tjekker vi lige plus på batteri. Den hedder 12,5 i øjeblikket. Og til den anden 0,1. Så prøver vi at gå ind og starte. Og så ser vi, om den sender noget igennem. Og så var det lige det der med tiderne. Relæet her, det er både 12 og et 24 volts. Og det man kan se her, hvis jeg kan holde det, så folk de kan se, hvad der står. Det er, at den kan altid køre 120 ampere igennem. 150 max, hvis du har en stor generator. Den kører 12-24 volt. Og den... Det hedder connect voltage, det vil sige, at relæet slår over og begynder at lade på forbrugsbatterierne ved en, når det kommer over 13 volt på startbatteriet. Men se lige der, der står i parentes, delay approximately 10 minutes, det vil sige, at den, der går 10 minutter, inden den slår over. Den skal være sikker på, at der er mere end 13 volt. Og lige nu var der kun 12,50, så det bliver lidt sjovt at se. Og ved 13,8, hvis den lader med det, jamen så tager det kun 4 sekunder, så slår den over, fordi så er den nok på startbatteriet. Og den disconnecter, altså slukker igen, hvis volten den falder under 12,8, og det tager 3 minutter. Hvis den falder under 12 volt, så tager det 1 sekund. Og hvis du kommer over 16 volt, det vil sige, hvis generatoren går i stykker og bare lader fuldstændig vildt, så ved 16 volt, der stopper den for totalt. Dens forbrug, når den står åben, mindre end 4 milliampere. Og hvis man skal bruge det der emergency start, som vi snakkede om, altså med at koble sine batterier over lige i startøjeblikket, så har du 30 sekunder, så slukker den igen. Og den kan gå fra minus 40 til plus 40. Og så en IP54, det vil sige, ja, den burde jo egentlig sidde der, hvor den gør, men det er det, jeg har valgt. Sådan er det bare. Fordi altså skulle den være oppe i, er det 65, tror jeg. Så skal være mere vandtæt, men det sidder altså meget godt beskyttet deroppe. Det er meget sjældent, der kommer noget helt deroppe, selv i de vandbytter, vi kører i. Ja, så har man fået en gennemgang. Nu lader de på, på bodelsbatterierne. Og det er skønt. Sikkert er, at vi kan holde frem mere end 3 døgn. Lad os prøve at se, om, hvad den siger, når vi slukker. ...12.37 på startbatteriet. Og det er nede på bodelsbatteriet. Den er allerede oppe på 12.44. Nu har jeg så også en DC-DC lader. Altså en booster, som tager de der 12 volt og et antal ampere, hvad den nu trækker igennem der. Og så booster op til kontinuerligt 30 ampere, som passer til lithiumbatteriens profil, der er sat på. Så alt i alt en succes. Og så må vi have pakket sammen. Og så håber Mette, hun er færdig med at vandre rundt ude i naturen. Så skal jeg lige have ryddet op her. Og det var det. Tak fordi I kiggede med.
Spørg endelig nede i kommentarerne, hvis der er noget, du er i tvivl om. Og ellers hold øje med, når der kommer flere tekniske videoer. Jeg smider lige et link op til selve playlisten, og så er der også en kanal, der er decideret til de tekniske videoer. Vi ses. Hej hej.